Hej alle sammen, og velkommen her til Masterclass 10. Velkommen til Mette, Mange tak, Grim. og mit navn er Grit Lygum. Jeg har virksomheden Kickstart Din Karriere. Nu sætter vi lige agendaen for den her masterclass, Mette. Ja, Fordi Mette, i dag der vil vi jo gerne vise, hvordan tryller man ligesom med sit CV og sin ansøgning, når man skal søge noget helt andet. ja, Og det er det, vi gør på den her halve times masterclass. yes, Så det kører bare for fuld hørmis nu. ja, Så få lyttebøfferne ud i derude i æderen, og få en masse guldkorn her til, hvordan gør man det, når man så vil søge noget helt andet, der gør, at man skal profilere sig anderledes. For det er jo det, man skal gøre for hver en søgning. Man skal ramme den spot on. mm, Ja. Og Mette, ja. hvad er det, vi skal gå efter i dag? Jamen i dag, der har jeg fundet en stilling på Vikingeskibsmuseet i Roskilde, og det er en publikumschef til International Museumsattraktion. Så der skal vi jo ned i nogle af mine akademiske rødder og mine historiske og formidlingsevner og ledelseskompetencer, Ja, så vi ligesom kan stille skarpt ind på den. og det er jo det, der er lidt anderledes i den søgning, det er, at der er noget ledelse med ind over. Ja, Godt. Så det første, vi gør, der vi ligesom siger, okay, den her søgning, den skiller sig helt ud med det, i mm, forhold til, hvad vi ellers har gjort. ja, Så vi kigger lige her på din underskrift, og mm-hmm. så bliver vi lige enige om, at det skal Ja, hedde Cambria, ja. skrifttypen. Til jer, der sidder derude og lytter med, det er også fordi, at det visuelle, det har også en betydning. Det har det nemlig. Så, skal vi se her engang. Jeg sidder lige og leger lidt med de forskellige ting her, fordi Mm. at sådan. Mm. Det er noget med, at man lige kan få det til at passe ind. Så Yes. prøv lige en gang at sætte ord på her. De søger noget leder til deres kundeserviceområde, ikke? Jo, det er sådan, de skriver, at det er en helt støbt publikumsoplevelse, og de arbejder løbende på at skabe en sammenhængende og helt støbt publikumsoplevelse med fokus på aktiv formidling og god service. Ja, Så publikumsafdelingen er sammensat af en række teams, og derved dækker de opgaverne som kommunikation og markedsføring, booking, udstilling, publikumsaktiviteter, sejladstjeneste, skoletjeneste, butik, billetsalg og café. ja. Og så står der som afdelingschef, vil du således stå i spidsen for et dedikeret team af dygtige, faglige teamledere og medarbejdere, der varetager de mange daglige driftsopgaver og samtidig indgår i udviklingen af nye aktiviteter og tilbud. Så jeg har straks skrevet erfaren teamleder og afdelingschef Mm-hmm. klar til at understøtte Fortæl mig lige noget mere om museet. Øhm, Kundeoplevelsen mm. og Står der her, afdelingen har et tæt samarbejde med andre teams i museet og har indgående strategiske samarbejdsaftaler med en række eksterne partnere. det var Vikingeskibsmuseet, ikke? Ja, Godt, så jeg skriver her, erfaren teamleder og afdelingschef klar til at understøtte kundeoplevelsen, kunde- og kulturoplevelsen. mm. Er det ikke, rammer det ikke meget godt? Det tænker jeg. Ja, der står, du skal derfor være en visionær og en erfaren leder, der kan holde overblik, sætte retning, eksekvere på museets strategier og samtidig motivere, involvere og spare med dine medarbejdere og udvikle potentialet i eksterne samarbejder. Det var alt det, jeg lavede for Region H som projektkoordinator. Erfaren og visionær afdelingschef. Ja, erfaren leder står der bare. Men ja, Men de kalder det en afdelingschef, ikke? altså i overskriften står der publikumschef. Og så står Skal vi der, ikke bare skrive teamleder? Altså, jo, det er jo en teamleder, ikke?
Fordi det er teamlederen for den her kundeservice-del, ikke? Jo, altså igen, jeg kan kun se, at vi søger, altså de skriver decideret, vi søger en publikumschef. Ja, og så skal vi nok Der, kalde dig chef. der ser det som sin fornemste opgave at drive og videreudvikle vores publikumsafdeling, så museet engagerer og beriger så mange mennesker som muligt gennem gode, sjove og lærerige oplevelser. Erfaren og visionær afdelingschef med baggrund som tværkulturel specialist, klar til at understøtte kunde- og kulturoplevelsen. Ja. Så har du både din ledererfaring med, og du har det tværkulturelle. Ja. Er det ikke til jer, der lytter med, så er det vigtigt i overskriften at ramme jobmatchet ind. Ja. Og Mette har en baggrund som tværkulturel akademiker. Den skal vi selvfølgelig sætte i spil nu her, når det kulturområdet, vi retter sigtet imod, ikke? Jo. Okay, så det man så gør her i jobprofilen, der går vi igen ind og kigger på som tværkulturel specialist med baggrund i antropologi, sociologi og psykologi, samt erfaring som leder, samt forskellige lederansættelser. Er jeg passioneret omkring at bringe min tværkulturelle ekspertise i spil som jeres kommende publikumschef ved Vikingeskibsmuseet. Min ledererfaring og min tværkulturelle ekspertise i spil. Ja, det lyder godt. Ja, sociologi. Ja, med en baggrund som kendt med i tværkulturelle studier og erfaring som sygeplejerske, ja, den skal vi lige have. Den tror jeg faktisk ikke, vi behøver, fordi Nej, okay. nu, altså her, der gentager vi jo egentlig noget af det, der ligger Ja, det er i rigtigt. skriften. Det er rigtigt. Men det er også for ligesom at sætte dig på i scenen, ikke? Jo. Fordi der får de lidt mere at vide omkring din baggrund, og at du har forskellige lederansættelser, hvilket du har. Eller, ja, fordi du har hævet noget med ledere, ikke? Og jeg var ansvarshavende i Region H. Ja. Så jeg var mellemleder, ikke? Men altså... Region H, og hvad har du haft noget mere? Ja, så var jeg projektkoordinator, hvor jeg styrede forskningsteamet. Ja, det er fint. Det er også lederansættelser, fordi det er jo projektledelse. Ja. Min mangfoldige erfaring for den regionale, kommunale og private sektor udruster mig med et væld af værktøjer og kompetencer til at løfte museets indsatser. Ja, for de snakker om, at der er eksterne samarbejdspartnere, der skal... Ja. Min kulturelle, akademiske uddannelse, min ledererfaring og min mangfoldige erfaring, mine lederstyrker. Det I lytter på lige nu til jer, der lytter med, det er det her med, hvordan rammer vi jobprofilen. Ja. Udruster mig med et væld af værktøjer og kompetencer til at løfte museets indsatser og sørge for, at publikum får den bedst mulige oplevelse. Ja. Jeg er vant til at arbejde med forskellige målgrupper, og samarbejdspartner har en stærk forståelse for stakeholder management, yes. Jeg bibringer en stærk profil inden for kultur, historie og turisme, der vil kunne
styrke museets Mhm. services, ydelser og projekter fremadrettet. Ja, Er den så ikke i vinkel nu? det tænker jeg, fordi det er jo det, de skriver, at altså, de søger netop en person, som hvis fornemmeste opgave, det er at drive og videreudvikle deres publikumsafdeling. Så museet det får engageret så mange mennesker som muligt, altså igennem de her gode og sjove og lærerige oplevelser, som så formidler museets faglige univers og udlever museets værdigrundlag. Præcis. Og udlever museets værdigrundlag, ja, det skriver de endda i de første 4 linjer. Værdigrundlag. Mm. Der vil kunne styrke museets værdigrundlag, Mm. services, ydelser og projekter. Nej, jeg skriver lige partnerskaber og projekter fremadrettet. Ja. Så tror jeg, den er der. Ja, det tror jeg også. Godt. Mm. Så har jeg lige leget lidt med det her over. Så prøver vi lige, og der er et eller andet her, vi lige skal kigge på. Mm. Den sundhedsfaglige baggrund. Ja, den behøver vi vel Nej, ikke. det gør vi ikke. Det politiske miljø. Ja, det er jo selvfølgelig vigtigt i forhold til de samarbejdsflader. Frivillighedssamarbejde. Ja. Er der frivillige tilknyttet? Altså, umiddelbart ikke, Nej. men i og Det- med, at det er, altså det skal engagere publikum. Nej. Nej. Frivillighedsarbejde, det er kun, hvis de benytter sig af frivillige. Det tror jeg ikke. Det tror jeg heller ikke. Nej. Der står intet om frivillige. Så projektkoordination og Mm. styring, Ja. borger- og brugerinddragelse, Mm. det kan vi bare kalde brugerinddragelse. Mm. Kunde- og brugerinddragelse, projektudvikling, planlægning. Så man kan sige, kan du se, hvad der mangler herude? Noget ledelse. Fuldkommen. Ja. Det allervigtigste. Ja. Så derfor er der også noget af det andet, der skal forsvinde. Ja, klart. Projektudvikling, den tror jeg er vigtig. Det lyder det til, fordi det er det, der skal udvikles hos dem. Så det vi gør her, jeg ved ikke med det der politiske miljø. Erfaring med stakeholder management, vil jeg hellere kalde det. Ja. Partnerskaber. Nu sidder vi lige her og leger med de styrker, der skal fremhæves. Der skal man også kunne sætte jobmatch. Ja, det er rigtigt. Det er faktisk rigtig fint, det du har skrevet her. Jeg lærer noget af dig hele tiden. Ja, Ja. Det er det, der sker, når man er i forløb. Så får man en masse læring ud af det også. ja. Men man kan også bare sidde og suge inspiration til sig her. Ja, Altså, 100%. det får man også meget ud af. Ja, Så kan man, absolut. altså, I der lytter med, kan lade jer inspirere til, hvordan kan I selv gøre det her. Ja, nemlig. Så nu har vi her ledelsen. Det er jo det allervigtigste. Ja, Stærk og rutineret teamledelse ja, og projektledelse. ja. Nu skriver vi her, har solid erfaring i teamledelse og det at skabe gode performance teams. Mm. Og jeg fortsætter for folk til at arbejde sammen tværfagligt. Ja, med fokus på at give kunderne
en rigtig positiv oplevelse. Ja. Herunder har jeg relevant erfaring med projektledelse Mm. og projektstyring med henblik på udbygning og samarbejde med øvrige interessenter. Ja, ja. Så ser det fornuftigt ud. Så kan du se, så kan vi lige lave de her. Mm. Det ser da meget godt ud, ikke? Det gør det. Så I kan se, jer der lytter med, hvordan vi ligesom forsøger at ramme det, der er helt centralt i den her stilling. Det er på kulturområdet, det handler om ledelse, det handler om at give kunderne en god oplevelse. Mm. Nå. Ja. Vi kan ikke have medarbejdertrivsel med, det vil jeg ellers gerne, men det er der simpelthen ikke plads til. Så det er fint. Ja, du kan lige sidde og kigge lidt ned i stillingen. Ja, fordi de skriver også her, at de søger en publikumschef, der kan og vil tage medansvar for at realisere museets ambitiøse visioner for et nyt vikingeskibsmuseum. Så de har mange visioner. Ja. Så strategisk ledelse og udvikling af organisationer. Ja, det har jo lavet meget af. Har en bred erfaring i udvikling og vækst af organisationer. At forstå i retning af forskellige ønskede visioner. Ja. Der står her også, du skal kunne bidrage til udvikling med en overordnet forståelse af publikums behov og museets formidlingsopgave, og du skal med overblik kunne forbedre afdelingen til de krav og opgaver, der skal løftes i den fremtidige drift. Det er jo sådan noget, min antropologiske DNA bare, altså jeg forstår netop menneskers behov og organisationers opgaver og driftsmæssige opgaver også, ikke? Ja, men det må de også kunne se, når de læser ind i din profil, for det har vi simpelthen ikke plads til at uddybe her. Nej. For det her skal vi have så mange ting med. Nemlig. Og nu har vi et pladsproblem. Bum, bum, bum. Varieret erfaring med stærk stakeholder management. Mange niveauer. Godt, så tror jeg, den er færdig herude. Ja. Ja, så det du faktisk gør, for det kan jeg se, det kan vi ikke nå at gøre. Der vil være nogle ting, hvor jeg lige giver dig nogle opgaver, du kan arbejde videre med. Ja. Fordi så skal du simpelthen have ja, de er faktisk meget gode. Men kan du se, hvad der er, der sker ude i kompetenceprofilen nu? Ja, det bliver sporet mere ind på, at de kan se et direkte, jobmatching. Ja, men der mangler ledelse. Ja. Så det du gør her efterfølgende, det er, at den her, der skal skrives ledelse ind. Ja.
Så du skal kigge på, hvad er vigtigst herovre. Det er det, du skal have ind her. Jeg tror, den Ja, der strategisk kommunikation og formidling, den må ryge. De andre her er vigtige. okay. Og det er fordi, her, der ligger innovativ udvikling og nytænkning af organisationer. Mhm. Kan du se det? Ja, Sådan. Så den skal du skrive videre på. ja. Hvis vi så lige kigger videre ned her, Mhm. der har du også noget her, der ikke er blevet, fordi der er ikke noget frivillighed. Nej, Nej. Så den skal du også have kigget på. ja, Så jeg tror, du skal kigge det lidt igennem igen. ja. Jeg tror, Øh, jeg brugte det frivillige som sådan et argument for, at jeg formåede at kunne motivere mennesker. ja, men det er ikke. Men jeg kan godt se det i det Du her er nødt til, du perspektiv. er nødt til at stå på Ja, ledererfaringen. Det ja, er simpelthen den, der skal sive igennem det ja, det er hele. rigtigt. Så jeg tror, vi skal sige, at det var det, vi nåede nu, Ja. for ligesom at vise. Jamen, det giver også en rigtig god altså, Du kan også se læring, her, tænker jeg. du kan også se her, Mm. øh, det her, Ja, der skal også være noget med ledelse. ja, okay. Yes. Det skal ikke handle om forskning eller sundhedssektoren. Nej. Nej, den skal vinkles helt anderledes. Og så skal du kigge dine resultater igennem. Mm. Siger du nok om kultur? Ja, Siger du nok om kunder? Om alt det her. ja. Okay? Så til jer, der lytter med, det her det var en sådan lidt vinkling på, Mm. hvordan griber man det an i sit CV, når man gerne vil søge noget helt andet, Ja. og det har vi nu arbejdet med i forhold til Mettes nye søgning her, Ja. og Hvor man netop viser et ja, CV, der skal laves om til noget nyt, der skal ramme ind på. For det viser jo meget godt her, at det her CV, det har jeg brugt til noget andet, og nu skal jeg til at få det til at passe ind i en helt ny strategi og en ja, anden vinkling. Så ja, det giver jo rigtig god mening, hvad man så skal arbejde videre med. ja. Så du har lidt, du skal sidde og arbejde videre med nu. Ja. Så nu siger vi tak for den her omgang her til den her Masterclass 10. Mm-hmm. Og vi håber, at I, der sidder derude, har fået lidt idéer til, hvad er det, man gør anderledes, når man så skal vinkle sit CV til noget andet. Ja. Så siger vi bare, have en fortsat god dag. Solen skinner, og det håber vi også, den gør hos dig, der sidder og lytter med. Vi ses en anden god gang.